Velkommen til lektion nummer 2, hvor jeg har allieret mig med et stykke papir og en rød tus. En rød tus kan være ganske udmærket i mangel af andre farver. I dag har jeg besluttet mig for, at vi skal tegne en cykel, og det kan være vanskeligt, men nu tager vi det step by step. Det første man tegner, det er en nossestang, eller også en af for helvede stang. Man må ikke sige nosse på tv, så jeg undlader at sige nosse fremover, men kalder den altså en af for helvede stang. Grunden til at jeg tegner den, det er fordi det er pisse svært at tegne en cykel, og den her gør det muligt for mig egentlig bare at koncentrere mig om at tegne en trekant. I kan se, der er en trekant. Det jeg gør, hvorfor vej? Den vej. Det jeg gør nu, det er, at jeg tegner endnu en trekant ud her, sådan at vi har 2 trekanter. Det kan man faktisk godt tillade sig at kalde et stel, og jeg kunne vælge at stoppe her, men vi prøver at fortsætte stille og roligt. På sådan en fætter her, der er der også en sådan en forgaffel. Det er ikke sådan en, som man spiser med. Det kan I næsten ikke se. Lige meget. Jeg tegner ned her, forgaffel. Så er den op her. Den skal have en lille smule vinkel. Det ved jeg ikke hvorfor. Det har en cykel altså bare. Nu blev den fin nok der, tror jeg, og der begynder så at tegne sig et billede af en klokke og en cykel. En cykel har også et styr, for det kan være ganske vanskeligt at styre en cykel uden et cykelstyr. Og jeg har valgt, at det skal være et stille og roligt morfarstyr. Man kan også tage en gedebuk og får, men jeg tager sådan en morfar her. I skal ikke tage proportionerne, det er på et andet kursus. Men den her vej, der kan I se, der tegner sig et klart billede af en cykel. Det jeg gør nu, det er, at jeg kunne finde på at tegne en sadel. Det kan være ganske smertefuldt at sidde på en cykel uden sadel. Så det tror jeg, vi giver denne her person, sådan at de skal ikke fuckes fuldstændig op. Vi tager nogle pedaler, man kan trampe i, og det er jo også ganske fornuftigt på en cykel. Og et hjul her, det er et fornemt hjul, synes jeg. Og så gælder det altså om, det er altså noget af det svære lige at lave den samme størrelse. Sådan. Det var en cykel. Tak fordi I lyttede. Og det sidste jeg vil tegne, det er en kæmpe bombe, der smadrer cyklen. Farvel med jer du. Hej.